Du går ind og lidt. Det er bonuspoint. Ja! Hun har ikke gjort, du har ikke fået bonuspoint. Vi stadig have en sang. Udover den her. Ja. Så jeg bare gør det her. Ja. Skal hun hoppe? Vi er gået! Der får en gruppe Ellie point. High five, man! Vi er for nice! Jeg har ikke noget bonus. Gruppe 1! Kom nu. En gang til. Det er skide godt, Natty. Hvor kæft, hvor det kørt. Tag lige den sidste også. Jeg kan ikke høre, hvad dit danske sang. Den må ikke blive. Må man danse? Ja. Ja. Det tænker jeg. Dansk, mens du burde.